Hej alle sammen, velkommen til en ny video. I dag der skal vi lave en roomtur hos mig. Og så i vores næste video, det bliver en roomtur hos mig. Undskyld fordi du roder, jeg har ikke rodet op i et stykke. Start. Når man kommer ind der, så er der nogle plakater. En masse spillere der og der. Så er der min reol. Der er nogle caps, bukser, jakke, og hernede der er der nogle fodbold, benskinner, strømper til det, og alle mulige strømper herinde, og nogle af mine gamle fodboldstøvler og indendørs. Og ja, det var det. Så kommer vi herover til min reol. Der er noget bil noget deroppe, nogle kasser med noget forskelligt i, og så har jeg bare nogle bøger, og nogle bukser, nogle Adidas bukser, nogle trøjer, og lidt mere forskelligt, nogle bordtennisbat og sådan lidt. Så har jeg en taske med nogle, sådan noget bamse noget, og så har jeg sådan noget alt muligt lægt og sådan noget, da jeg var lille. Og det begynder at blive lidt pinligt. Men, og så har jeg noget Lego fra os, da jeg var lille. Endnu mere pinligt. Ja. Så har jeg et spil, alt muligt ting. Så har jeg noget fra mine fodboldstøvler. Indendørs, 650. Money. Og så har jeg nogle spil hernede. Og så har jeg nogle biler, sådan nogle biler, der var for rigtig dyre fra gamle dage. Og det er ikke noget, men vi går videre. Alt muligt, ikke FIFA-kort. Og så ikke FIFA-kort og sådan noget derinde bagved. Og så hernede nogle spilinstrumenter og ikke Lego. Og så kommer vi til mine 2 fjernsyn. Det er ikke mine, de virker ikke så lige nu. Så jeg har fået et nyt bestråling i stuen, så det kommer jeg til at se. Så herover så har jeg min kuffert, og det er i baggrunden, det tager vi ikke med. Og så her har jeg den radio, sådan en ting, sådan en der, og så nogle breve derhen. Og så kommer vi til mine pokaler fra, det er fra Danmarks mesterskab, eller ikke Danmarks mesterskab, det blev årets komet i floorball, og det her det er fodbold, og resten fodbold, noget bare med Real Madrid, og så nogle af mine medaljer. Og her, der har vi så har vi nogle billeder, og et ur. Helt oppe er der også et ur. Lidt lille dengang. Og så er der et ur deroppe. Og nogle flere billeder, der jeg spillede på Bornholm, og fucked up billeder på Benøs IF fodboldskole. Og så har jeg noget med nogle fodboldspillere rundt omkring. Og så egentlig bare min seng, der roder helt vildt. Hvor Oliver lige fik lyst til at tegne et eller andet fucked up. Så det var en der. Og så har jeg nogle DVD'er til. Og sådan noget. Og så nogle biler og noget jeg fik engang, som ikke er værdifuldt med. Og sådan nogle ting, Barcelona, min iPad, alt muligt, nogle flere billeder overalt, og mine bolde og floorballstav og sådan noget. Lidt mange bolde og sådan noget. Resten ligger ude i min hæk. Så Ronaldo, og ja, det var alt for det. Mange tak fordi I så med. Glem ikke at smide like, subscribe, del, kommenter. Del det også med jeres venner. Ja. Og så, ses. Tak fordi I så med. Ses.